Vil man have sådan 3-1 sejr over Esbjerg? Hvordan var det? Det var fedt, fordi vi kommer med sættelig, og så vi lukker mål, specielt i NLA. Det var rigtig godt, og så vi er glade for det. Det er sejr over AB og sejr over Esbjerg nu, og så FCK selvfølgelig lige med et pokalkamp her også. Hvad er det for en bølge, I rider på nu, tror du? Jeg synes, at vi er en rigtig god hue her. Vi skal bare drikke gå, og så spise rigtig god mel, og så vi er klar til de der kamp. Så, men det skal nok blive hård, men vi er klar til det. Jeg synes personligt, du spiller en god kamp i dag. Du har 2 assist. Kan du ikke lige prøve at fortælle, hvad var det for en oplevelse? Jeg synes, det er alt for sent, for vi gør det rigtig godt, specielt i NLA. Vi lukker med 3 mål ind, så jeg synes, det er alt for sent. Det mål, Duelund han scorede til det andet mål, hvor Jakob han sender dig i dybden. Prøv lige at fortælle, hvad der skete der. Ja, det var nogle ting, vi har trænet mange gange i træningsbanen. Så vi laver det her, og så det virker for os, så vi er glade for det. Hvordan føles det så til med 3 point herfra? Ja, det synes jeg er rigtig fint.